Jeg hedder August. Og jeg hedder August. Og vi kan snakke med fisk. Fisk! Jeg skulle have gået på den båd. Jeg skulle have stået på den båd. Og jeg håber du har været os på, så du ikke bliver våd. Du skulle have gået på den båd. Hos Kuttermændene spiller vi kun de bedste hits. Tom Pins på Bikini Bottom. Hjemmelavet, hjemmeskrevet. 1000 torskmøn, vi får tun. Og vi får Jeg fucking hader fisk, mand. Krab af. Krab af. Du elsker fisk. Fiskekampen handler om fællesskab. Vi fisker sammen. Vi hygger sammen. Vi sejler sammen. ål. Okay, uden fisk. For at få det hele på det rømme, så finder I ikke en bedre kandidat til Common Ground. Så vi håber, I vil overveje Kuttermændenes Common Ground 2026. Og I ved, hvad man siger? Man kan ikke slå fejl Med vind i sine sejl.